Campen den har en form, som gør, at det er let at arbejde uforstyrret. Alle rammerne omkring campen er sat på forhånd. Programmet er skruet sammen sådan, at der hele tiden er fremdrift, og det gør, at man på relativt kort tid, på 48 timer, kan skabe temmelig store resultater, fordi der er ikke nogen forhindringer undervejs, hverken mentale eller fysiske forhindringer. At deltage i Solution Camp er en del af vores strategi om at prøve radikal innovation af. Vi har valgt at deltage her, fordi vi har en problemstilling, som vi i det daglige ikke har tid til direkte at løse. Vi synes, det er meget spændende at involvere de studerende i nogle ting, som for eksempel fremtidsscenarier, hvor at vi kan gøre brug af nogle meget kvalificerede unge mennesker, men som er uspolerede i forhold til en virksomhedstankegang. Jeg håber, at vi får noget nyt, at vi skaber noget virkelig nyt og spændende koncepter med at bruge en anderledes måde at skabe innovation. Det er ikke tilfældigt, hvad de kommer igennem. De kommer igennem nogle trin, som er meget systematisk anlagt, og som sørger for, at de får både en divergent proces og en konvergent proces. Det vil sige, at de kommer ud og rører ved alle de områder, som er relevante at røre ved, for at finde den rigtige idé. Og derefter arbejder de så ind og prøver at tage de idéer ned til et praktisk niveau. Vi synes, at oplægget og metoderne, og den videnskabelige baggrund, der er for at gennemføre sådan et stressende forløb på 48 timer, det passede helt fint til vores forsøg på at få radikal innovation, altså nye grænseoverskridende idéer ind i vores fremtidige forretningsområde. Det er en ny måde at arbejde med nogle komplekse ting. Der er ikke et svar på de problemstillinger, vi står med, og faktisk søger vi ressourcer, der ligner det her andre steder i forvejen, og derfor synes jeg, det var en rigtig god måde at prøve det af på, og lade nogen fra en helt anden verden prøve at kigge på vores problemstilling til daglig. Det er det, der er det unikke ved Solution Camp, at det er en kombination af mange forskellige farver og stilarter, som gør, at der måske kommer et nyt og bedre produkt ud af det. Jeg synes, det har været spændende at arbejde sammen med så mange forskellige grupper og så mange forskellige uddannelsesinstitutioner. Så det var spændende at se, hvordan vi kunne påvirke hinanden, synes jeg. Jeg sidder kun med én kompetence, men ved at jeg kommer i gruppe med en masse andre, som kan så utrolig mange andre ting, end jeg selv kan, så kommer man ind på nogle nye tankegange og får faktisk støbt et rigtig godt produkt sammen. Det mest interessante her er egentlig, at det på utrolig kort tid er lykkes faktisk begge de grupper, der arbejder med e-boks, at sætte sig mindst lige så meget ind i værdigrundlag og alle forhold og markedsforhold omkring e-boks, så de i princippet er mindst lige så dygtige til det, som vi er. De har i hvert fald fattet hovedviden på ekstremt kort tid. Forløbet har været lidt en rollercoaster ride. Det har kørt op og ned med energi, men når det var nede, så havde de altid en løsning til at komme ud af det, så det kan komme op på en høj niveau, og at det udvikler konstant noget nyt og noget gode idéer. Nogle af de mest interessante ting ved Solution Camp 2006 har været, at vi har kunne holde koncentrationen gennem hele forløbet. Alle 48 timer har vi kunne fokusere på vores mål. En anden ting, det har været de ting, vi har fået ud af det. De idéer, de koncepter og de løsningsforslag, som vi har givet virksomheden med hjem. Men det er faktisk endt med, at de folk i min gruppe, de har udviklet ting, der måtte blive holdt hemmeligt. Og det ved jeg, at der er andre grupper, der også har snakket med deres virksomheder om. Så vi fik slet ikke lov til at præsentere alle de ting, vi havde. Fordi de vil nemlig undersøge, om det kunne blive deres ting i virksomheden. Fremover i virksomheden kan vi bruge det, at vi har lært nogle studenter at kende. De har givet os en masse spændende tanker og visioner og muligheder, som vi kan tage med hjem og prøve at arbejde videre med. Fremover i virksomheden, der kan vi bruge de tanker, som
grupperne har haft undervejs, og som de har demonstreret i deres fremlæggelse af opgaven. Der er lavet en seriøs rapportering, og der er lavet en fremlæggelse med billeder og ord. Jeg har fået 2 store, stærke, gode idéer med hjem, og der er helt klart idéer i det her, som kan bruges. De studerende har arbejdet utrolig intensivt og med et enormt højt engagement og drive. Det er i hvert fald en rigtig god metode på at flytte dig fra en virkelighed op i et ukendt felt, et univers, som foregår i fremtiden. Man bringer hver sit til fadet og virkelig leverer nogle resultater.